enorme mængder af reservedele og ting, som I på et tidspunkt kan flytte ind i udstillingen. Ja, det kan være. Ja. Og så forstår man jo det her med, at I snakker om, at I synes ikke, I har plads til tingene. Nej. Det herude, det kan vi simpelthen ikke undvære. Vi skal have det herude. Og det kan være, at I laver en lille VV-biograf på et tidspunkt. Ja, det ja, hvis vi bare havde mere, det kunne også være hyggeligt. Ja. Men så laver vi, man ser gamle værksfilm og reklamefilm og sådan noget. Det kunne man godt lave. Ja. Men det har vi da også rigtig meget plads til. Ja, det tror jeg da. Men det var, du får ikke mere derud af. Biografstolene der er jo fra, som sagt. Og nu står vi jo så i det lokale, der tidligere har været lager. Ja. Og hvor I tidligere har bedyret, her skulle I i hvert fald aldrig nogensinde have museum ude. Ja, vi kom jo til at sige, at herude i det sidste rum, herude, hvor vi har lager, der skulle vi i hvert fald ikke udvide. Som man kan se, så er vi gået lidt i gang her. Vi udvider nemlig med 115 kvadratmeter her, som vi er ved at lave skillevæg og isolere ydervæggene og sænke loftet og få det isoleret, så det bliver et godt og varmt rum her. Og det er der jo en helt speciel plan med. I Ulfborg bor Susi og Karsten, og de har et bankende retrohjerte. De samler på alt, der er hyggeligt eller har et VV-logo, og helst i en kombination heraf. Deres passion er så stor, at samlingen fylder mere end 2.000 kvadratmeter. Besøgende kommer rejsende ikke bare fra Midt- og Vestjylland, men fra hele landet, Europa og Amerika. Mangler du en god historie, og måske en fra fortiden, så kan du besøge VV og Retromuseet i Ulfborg. Men dengang tændte man det kun, når det var nødvendigt. Ja. Når man skulle se pressens radioavis, så tændte man fjernsynet, så sad man og så det, og så slukkede man den. Og så kunne det være, at man skulle se Ironside om aftenen, og så tændte man den igen, og så slukkede man efter det. Men i mellemtiden der kunne man godt være. Og sådan en radio i et gammelt hjem, der lå der tit en du henover med, ja, stearinlys ovenpå, og det så gjorde der. Tog man duen væk, når man skulle høre radio. Ja. Og det gjorde der som også i mit barndomshjem. Ja. Og det er jo sjovt, at man tænker, at det må have været et statussymbol, men man ønskede alligevel at skjule det. Jamen, så det har måske været for ikke at blære sig med det. Jamen, eller jeg tror, de var produceret sådan. De var jo produceret med de der låger foran. Ja. Og måske var det for, at man ikke skulle støde ind i skærmen, eller måske skulle børn ikke fedte på det. Eller, og det kan også være, at man egentlig bare synes, at det møbel behøvede ikke sådan at stå og vise sig. Nej. Man kunne gemme den væk. Ja. Og sådan møder I hele tiden mennesker, som har en samling, som de hellere vil give til et museum, end at smide ud. Ja, lige nøjagtigt. Og det er jo for mig, jeg undres tit over, hvor meget der dukker op. Altså, der er meget rundt omkring, som man ikke regner med. Og mange, der har samlet på alt muligt ting. Og så når de afgår ved døden, så skal arvingerne lige pludselig gå op med sig selv. Hvad skal det her? Har vi interesse i det, eller har vi ikke det? Og så den vej igennem får vi jo rigtig meget. Her er Hensted oplevelsen der, hvor det er igennem en anden VV-bekendt, som ved, vi har den her museum, og han ringede sig til mig og sagde, at jeg kender en, som skal til at tømme fra deres far, ikke også? Og så fik vi kontakten den vej igennem, så det er jo alle tiders, jo. Og sådan udvikler det sig hele tiden? Hele tiden, ja. Der kommer nogle besøgende på museet, som kender nogen og har hørt om nogen, der har et eller andet, ikke også, som vi skal prøve at kontakte. Og sådan kommer der noget hele tiden. Der var blandt andet også over i Hensted, mandens kone der havde haft en frisørsalon i sin tid, og der fik vi en hel del gamle frisørting med hjem, som hun havde fra hendes, dengang hun havde salon. Og det var rigtig gamle barberstole? Rigtig gamle barberstole og gamle barberting, skraber og alt muligt forskellige ting. Så det var lidt sjovt. Og her er et par to rigtig gamle frisørstole, som egentlig også fascinerer mig lidt. Det er svært at sige, hvornår de er fra, de her, men det kunne være, at der var en, der har været frisør i sin tid, der ved, hvad årgang det her det er, om det er ned fra 40'erne eller 50'erne, eller hvornår det er fra, måske før krigen i hvert fald. Men der kan man jo se de her gamle stole, hvor man fik nakkestøtten her med papir på. Så rullede man papir over, og så kunne man lægge hovedet tilbage. Den kan justeres her, så den kan lægge hovedet tilbage, og så blive barberet, ikke også? Og når så den næste kunde kom ind, så trak man papiret op og et nyt stykke papir.
Faktisk ligesom ved bænken, når man er ved læge i dag, ikke også? Lidt det samme, men det er jo fascinerende at se sådan to stole, der har overlevet alle de år der, og stadigvæk har været gemt, ikke også? Så det var jo sjovt at få dem med hjem også, så vi kan eventuelt lave vores frisørsalon på et tidspunkt. Eller. Og sådan kommer der hele tiden ting ind, hvor I så bare bliver nødt til at ændre jeres planer. Sådan kan det i hvert fald sagtens gå, og det er sådan, at det går jo mange gange, ikke også? Altså, hvis der er nogen, der har sagt til mig for en år eller to siden, at vi skulle lave en radioforretning, så har jeg nok ikke sagt det, tror jeg så ikke, vi skal, men nu blev det til det alligevel. Og nu kan det også godt være, at der bliver en frisørsalon, hvem ved, i fremtiden. Men er der nogen, der har noget effekter og noget til en frisørsalon? Det kunne godt være, at der er nogen, der kendte noget til det. Så både information og effekter dertil, det kunne være rigtig godt i hvert fald. Og det er en frisørsalon anno 1945 eller noget af den stil? Muligvis, ja. Det kunne også være længere op. Altså det må vi se, hvad tiden bringer der. Ikke også? Ja. Og det er næsten sådan helt hus i huset, I har bygget her? Ja, det er det. Vi mangler sådan lige at få lidt skrift på den. Ja. Men så skal vi have den indrettet indvendigt. Og der er vi så heldige, at hylderne, vi har fået til forretningen, faktisk kommer fra min barndomskøbmand hjemme i Græstrup. Ja. Så for mig er det jo virkelig nostalgi. Altså, det synes jeg godt nok er hyggeligt. Men selvom de fleste først får lov at komme ind bag det brune papir den 1. marts 2020, ja. Så har du lov, at vi lige har fået lov at kigge lidt ind? Det kan man godt, for der er nemlig ikke noget inde i butikken, udover at der er hylderne. Man kan begynde at se strukturen. Man kan se strukturen, og man kan se, hvordan det kommer til at se ud indvendigt, men der er ikke noget på hylderne. Men vi kan godt tage smuk igen. Men det er vel også sådan lidt ligesom, når brusen må lukke ude i en landsby. Der er rigtig mange, der har et blødende hjerte omkring det. Ja. Men der er ingen, der vil give de penge, som de vil ikke handle koster der, alligevel. Og man kan sige, altså hvis man sådan historisk set, ikke, man havde købmændene, man havde de små købmandsforretninger inde i de små byer, og så fik folk bilerne, og så kørte de fra købmandsforretningen ud i den lidt større brug, så handlede, fordi at udvalget var større, og så øffede man over, at købmanden lukkede, eller de små mejeriudsalg. Og på et tidspunkt, jamen, så kørte man endnu længere væk, og handlede, fordi man brugte ikke brusen længere, fordi nu kørte man ud i storbyerne, fordi nu skulle man ud i centrene, altså da centrene kom til. Ja. Fordi der havde du alt under et tag. Ja. Og så lukkede de små brusforeninger også. Altså. Og små tøjforretninger, ja. Og små alting. Og Danaradio, som vi står i her. Ja, det lukkede også af den samme årsag. Ja. Og sådan er der udvikling. Ja. Altså, udvikling er nogle gange afvikling. Ja. Uanset hvordan man ser på det. Det er det. Og så er der en ny virkelighed, vi så må vende os til. Ja. Og om den er værre eller bedre, det ved vi først om 10 år. Ja. Og der er det vel sådan, at der er rigtig mange, der altid tænker, at det må være værre. Og der... Vi ved det jo ikke. Men det har virkeligheden altid været sådan. Jamen, det har det. Det er mange år siden, en mælkemand, han kørte rundt ved døren og leverede mælk. Ja. Eller ismanden, eller hvem der nu gør. Nej, de er der måske stadigvæk, men det er så også det eneste. Ikke? Jamen, is. men der er en udvikling i vores små samfund. Det, man skal huske, hvis man bor i et lille samfund, det er at passe på sit lille samfund. Og så er det, man skal tænke to gange, som du siger. Det kan godt være, at mælken den er billigere, når man kører i Bilka. Ja. Og så har man alt det med hjem, man ikke skal bruge. Og så er det måske bedre at give 3 kroner mere for en liter mælk. Og hvornår var det så, den der brede appel sådan for alvor forsvandt under BO? Altså det her med, at almindelige mennesker købte BO, selvom det var lidt dyrt. Var det den med fremkomsten af fladskærme, at det sådan for alvor forsvandt? Jeg tror, det på et tidspunkt, hvor markedet bliver oversvømmet med, om BO kommer for sent ind i fladskærmsmarkedet, det skal jeg slet ikke udtale mig om. Men de var i hvert fald ikke first movers inden for det. Nej. Og på det tidspunkt, i dag, det er jo svært at overbevise folk om, at du skal købe et BO-fjernsyn, hvor det har den der specielle lyd og den specielle fjernbetjening, når du kan gå ud i Bilka og gå derfra, men måske et 65-tommer fjernsyn til 8.000. Ja.
for hvad er det, du vil? De vil bare have et stort billede. Der skal, ja, der skal, det skal og... være en stor skærm. Og så er det svært for, at overbevise om, at, at det er dansk design. Fordi så siger de bare, jamen det er det jo ikke, fordi det er, det er et LG-fjernsyn, der sidder i det, hvilket også er sandt. Ja. Eller at... og de kører på, at det ikke længere er dansk design, fordi det er ikke... Og det er det jo. Altså, BH er jo stadigvæk dansk design. Ja. Det er bare ikke altid, det er lavet i Danmark. Nej. Og men det der er der nok ikke ret der meget dansk design, der er. Det bliver stadigvæk lavet i Struer. Altså, producerer stadigvæk i Struer. Altså, ja, ja. Der er mange af mine kære gamle arbejdskollegaer stadigvæk. Ja. Men der er ikke så mange, som der var dengang, du var der. Det er der ikke, nej. Desværre. Desværre. Ja. Altså, det... Det er med et blødende hjerte, jeg siger det, fordi at... Og mange har et blødende hjerte omkring det der. Det, jeg synes, det er... Det er uanset et stykke vestjysk historie. Altså, og jeg håber da til stadighed, at BO finder... Nu er der kommet en ny direktør. Er det ikke noget med, når han har været der i 100 dage, så skal der... Sådan plejer det være, da jeg var deroppe. Ja. At, at så skal der komme en plan for, hvad der så skal ske. Ja, ja. Og... Og det må vi så håbe kommer. Ja. Ja. Altså det her var der, det hed den Line Fast & Stronger. Ja. Og så må vi håbe, at der kommer noget. Der må håbe, der kommer noget godt, at de kan, at de kan ramme en ny befolkningsgrundlag på en eller anden måde, eller gruppe eller hvad vi finder på. Det er svært nu. Det er svært i dag at så sige, hvad skal man lave som producent af det? Kan man lave fjernsynet smallere? Det kan man snart ikke. Kan man lave den større? Jamen, det er der snart ikke mening i. Og kan man lave den billigere? Jeg ved det ikke. Men under alle omstændigheder, så kommer de til at leve videre for VV og Retromuseet. Vi vil i hvert fald passe på den historie, som vi kan huske op gennem tiden, ikke? Som jeg synes, der er et eller andet sted noget ikonisk i, at man starter med ikke penge og ender i en million foretagende. Ja. Eller milliard foretagende. Ja. For det var det, de gjorde. Og man kan sige, dem, der er kommet efter dem. Det er svært at dømme i, om det er tidens gunst, eller det, det er... Det ved vi ikke. Vi ved ikke. Det ved vi ikke så meget om, nej. Og det, vi gerne vil her, det er, at vi vil gerne bevare historier. Ja. Og det er så det, vi håber på, eller det, vi ved, at vi gør i vores lille butik her. Så uanset, hvordan det ender, så glemmer vi dem ikke? Nej. Det gør vi ikke. Altså, vi synes jo, det er rigtig hyggeligt her, at vi faktisk kan kombinere to ting. Vi kan kombinere et stykke byhistorie som Moderne Radio, der solgte BO med noget så vidunderligt, som at kan fylde den her med alt muligt skønt BO, hvor man kan relatere. Man kan i hvert fald relatere sig til noget af det rent historiemæssigt. Ja. Enorme mængder af reservedele og ting, som I... på et tidspunkt kan flytte ind i udstillingen. Ja, det kan være. Eller... Og så forstår man jo det her med, at I snakker om, at I synes ikke, I har plads til tingene. Nej. Nej. Det herude, det kan vi simpelthen ikke undvære. Vi skal have det herude. Og det kan være, at I laver en lille VV-biograf på et tidspunkt. Ja, det ja, hvis vi bare havde mere, det kunne også være hyggeligt. Ja. Men... Så laver vi en masse gamle værksfilm og reklamefilm og sådan noget. Det kunne man godt lave. Ja. Det har vi da også rigtig meget plads til. Ja, det tror jeg da. Men det var, du får ikke mere derud af. Biografstolene der er jo fra, som sagt. Og nu står vi jo så i det lokale, der tidligere har været lager. Ja. Og hvor I tidligere har bedyret, her skulle I i hvert fald aldrig nogensinde have museum ude. Ja, vi kom jo til at sige, at herude i det sidste rum, herude, hvor vi har lager, der skulle vi i hvert fald ikke udvide. Som man kan se, så er vi gået lidt i gang her. Vi udvider nemlig med 115 kvadratmeter her, som vi er ved at lave skillevæg og isolere ydervæggene og sænke loftet og få det isoleret, så det bliver et godt og varmt rum her. Og det er der jo en helt speciel plan med, nemlig herovre i hjørnet her, hvor BO-produkterne står, der skal være et postkontor planen i det her år. Vi har fået henvendelse fra det gamle postkontor i Holstebro, som vil hjælpe med indretningen af det her postkontor. Så nu bygger vi lokalet, og også et lokale direkte til at gå ind i, så det bliver et rum, man går ind i en postkontor. Og så skal vi indrette det som postkontor.
de har nogle ting, som de gerne vil stille herud, og vi har selv nogle effekter fra post, der jeg har købt op af emaljeskilte og alt muligt fra gamle postbutikker, postkasser og forskellige ting. Ned af siden herovre, den anden side, er der også meningen, at vi skal have et rum, som vi har fundet her i Ulfborg. Der var Ulfborg Bio i sin tid, og det lukkede for 30 år siden. Og der har vi faktisk dukket, der er det gamle operatørrum fra Ulfborg Bio, den er dukket op og har stået urørt i 30 år. Det var ligesom at gå ind i en tidslomme, hvor de gamle fremvisere, de stod der. Der var filmplakater fra gulv til loft på væggene. Selv i loftet var der gamle filmplakater, og det hele havde stået tørt og godt. Ellers, hvis det er fugtigt sådan et sted, så tager plakater jo, de tager jo fugt op. Men det her, det var simpelthen så tørt et rum, at vi har tømt hele rummet og bygget det op en til en. Normalt, når vi bygger forretninger op, så er det jo i mindre målestoksforhold. Men her den her bio-operatørrum, den bygger vi op i en til en, så akkurat de mål, det var, og blev indrettet, ligesom det var dengang. Og der har I simpelthen, der lå stadigvæk cigaretskår i askebæret fra filmoperatøren. Og ja, lige nøjagtigt. Vi har taget et hav af billeder dernede, og et hav af video fra rummet af, fordi det skal bygges op og lægges, ligesom det var. Og som Susi siger, det er første gang, vi har tømt et rum, hvor vi tog askebæger, cigaretskøj og det hele med, ligesom det var, og sørger for, at det ikke blev ødelagt. Der lå kryds og tværs, for han havde gættet kryds og tværs, mens filmen den kørte, og forskellige filmstumper og noget gamle ruller og noget, der stod. Og det blev sat op akkurat samme måde, som det var, da vi så det første gang. Vi har lidt en udfordring, men det prøver vi at finde ud af, fordi på to af væggene dernede, der var hessien op. Og det er jo mange år siden, vi havde hessien på væggene, og hvis du googler hessien i dag, så er det der er gået frem, det er, hvordan man fjerner det, fordi det var simpelthen træls at komme af med det her hessien. Men vi vil jo gerne have nogle hessienruller, så vi kan sætte det op igen og lave hessien på væggene, ligesom det var dernede. Men det skal vi nok finde. Og det er svært at finde? Det kan være svært at finde i hvert fald. Der er ikke dukket noget op endnu, men der, igen, der skal nok være nogen, der har noget hessien til at ligge, eller nogen, der kender en gammel malerforretning, hvor de har det til at ligge på loftet eller et eller andet. Det skal vi nok få fundet ud af. Og det er så her, du får operativrummet. Og I er i godt i gang med at lægge lofter op og lave skillevægge og det hele. Ja, her kan man se, det er de 115 kvadratmeter rum, vi skal lave, hvor vi skal have de her operatørrum og posthus i. Nede for enden hernede skal der være et VV-værksted, vi bygger op, ligesom om det var et værksted. Vi har et hav af gamle ting fra VV-værksteder af med dæksapparat og afbalanceringsapparat, de gamle værkstedstavler og sådan noget. Og der skal også stå en folkevogn derinde. Jeg har købt en folkevogn 1303, der var skadet, og den skal stå inde på værkstedet, ligesom om, at den er ved at blive repareret derinde. Ja. Og her har du så den gamle 1303'er. Ja, det var den, der var planen, der skulle stå på det her nye værksted, vi laver i udstillingen, og klar til at blive repareret på værkstedet der. Så det var sådan set lidt det skulle forestille. Og det er med hestedækken og eftermonteret nakkestøtter og det hele? Ja, lige nøjagtigt. Hestedækken betræk, som mange brugte i gamle dage der, og så som du siger, de her nakkestøtter til at komme ned over. Når der ikke var fabriksmonteret nakkestøtter, så kunne man købe de her løse nakkestøtter til at sætte ned over sæderne, så man kunne køre trygt og roligt og i en behagelig stilling. Så det er en rigtig 70'er style bil, den her? Det er en rigtig 70'er, og det kan man faktisk også se lidt på farven, ikke også? Ja. Ja, det er jo typisk 70'er også. Orange, gul og hvad der nu fandtes der, de farver, de rigtige punkfarver. Så det er en 70'er ting. Og det eneste formål, du har købt den til, det er, at du skal have den til at stå på værkstedet der? Ja, det var jo sådan set planen, at jeg ville have skaden lavet, og så have den ud at køre, men nu bliver den forløbige plan i hvert fald, den skal stå på det her værksted. Så kan det da godt være, at hvis jeg finder en anden en, der kan stå derinde, så den her skal laves og så ud og køre også. Ja. For det er vel også en model, der er lidt speciel i og med, at den er med buet forrude. Ja, det er jo en af de sidste modeller, hvor folkevognen kom med buet forrude og med instrumentbræt. Og nu er vi oppe i 70'erne, og de første 70'er biler var jo slemme til at ruste. Så der er faktisk flere gamle folkevogne fra 50'erne og 60'erne kørende i Danmark, end der er de her modeller. Fordi de fleste af dem er faktisk rustet op. Hvor de gamle modeller, de er jo meget bedre i plan med rosserimæssigt. Så man kan sige, at den er godt nok nyere, men er mere sjælden end de andre.
Og det med de lodrette forlygter og det hele. Men det var der vel flere af dem. Det kørte de med i mange år. Ja, det kom i 68. Der kom den med lodrette forlygter. Og de store kofangere. Og den her fandtes jo også i en grønmetallik og en guldmetallik og blåmetallik. Og så hed den 1303 Big. Den fik en større motor, lidt større fælge og noget. Det gjorde de sidste af dem her. Den her er godt nok ikke en big model, men det er jo de sidste, de lavede med, inden de stoppede med produktionen i Europa. Og det er sådan rigtig her for Danmark udgave af en boble, det her? Ja, det er så. Ja. Så det bliver også sjovt at bygge det op med alle de her forskellige effekter fra de gamle værksteder. Men herinde kan man jo se, hvor stort et arbejde det er at lave det her rum. Altså, vi går jo selv og laver det hele, og sætter spær op og laver skillevæg og laver det hele. Så det er et stort arbejde i hvert fald. Det tager selvfølgelig noget tid. Og du har før sagt, at man er velkommen som frivillig på VV og Retromuseet. Ja, det er man. Vi har altid brug for frivillige her, og det er lige fra dem, der er håndværkere. Det kan være tømmer og murer og alt muligt. Det kan også være nogen, der vil hjælpe uden om arealerne, eller bare nogen, der kommer og hjælper i åbningstiden med at holde øje med tingene. I det, vi har de her tre haller, så vil vi gerne have nogen, der er i hver hal til at holde øje med tingene. Så vi har brug for alle hænder, der har lyst til at komme ud og være del af en fællesskab, hvor vi hygger os og med at gå og lave tingene. Og der kommer også mange effekter ind. Nu for eksempel også BO-apparaterne og alt muligt. De skal jo gøres rene og gøres klar og sådan noget. Og det kan man jo godt gå i fællesskab og gå og hjælpe med at lave. Så det er altid klar til folk, der har lyst til at komme herud og hjælpe med det. Så der er rig mulighed for at komme ud og hygge sig bag kulisserne. Ja, lige nøjagtigt. Hvis man har nogle timer i overskud, og man gerne vil hjælpe, så er man i hvert fald velkommen til at henvende os. Det har vi altid brug for. Og der er som sagt et hav af muligheder for, hvad man kan lave. Og så står der lige pludselig sådan en tilsyneladende nybygget bjælkehytte, ja, på et museum. Og hvordan hænger det så sammen? Jamen, det hænger sammen med, at vi har lavet den her bjælkehytte, som skal være en norsk bjælkehytte, vi skal bruge til en stor messe i ferie for alle nede i Herning, i Messecenter Herning, som vi skal lave her fra den 21. til den 23. februar. Vi skal dekorere en stor stand dernede, hvor vi har tænkt os at lave de fire årstider. Det vil sige, at vi tager biler og campingvogne og grej med, som passer til de fire årstider. Og hytten her har vi lavet, fordi at den skal stå på vinterstanden, hvor vi skal have en folkevogn med, der har været en tur i Norge med ski på folkevognen og tagbagagebærer med kælk og hvad man nu har med. Og så kørte man op til en norsk bjælkehytte, man har indlogeret sig på. Og der bliver standen jo dekoreret med sne, og der skal være brændeovn inde i hytten, og med gløder i, og røg ud af skorstenen, og der skal være grantræer og granitsten, og ligesom man kom til Norge. Så det bliver et stort projekt at lave det også, men det er et sjovt projekt. Og der skal I simpelthen lave en stand for hver årstid? Ja. Det gør vi. Vi laver et område for hver årstid, hvor vi for eksempel i forårs årstiden, der har vi vores campingbus med en lille anhænger, og der stiller vi op med gammel campingstol og hvad der passer til den årstid, hvad der passer til bussen. Så har vi sommeren, hvor vi har vores folkevogn cabriolet med derned med vores campingvogn, der passer i årgang til cabrioleten. Det bliver dækket med strandsand, så vi har strandstole og alt muligt med, ligesom om man er ude ved Vesterhavet med den her. Og efteråret, det blev med vores norske lillebrorvogn og en 59'er folkevogn, som blev dækket op selvfølgelig med blade og alt muligt, som der nu hører efteråret til. Så det blev spændende at lave den her store udstilling, som vi forventer os rigtig meget af. Og det er jo et kæmpe projekt. Det er et kæmpe arbejde at lave. Det største, I måske nogensinde har lavet. Ja, vi har lavet mange udstillinger rundt om, at vi har lavet udstillinger i Folke Vest. Kanal Vest følger VV og Retromuseet i Ulfborg. For selvom det er retro, så er der altid nyheder på bedingen.